Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg simpelthen købe en ny sunroof. Og så spørger jeg sikkert, hvorfor skal du det, Hans? Det er fordi, at jeg har haft det her anlæg i ret lang tid, og altså, det har spillet sygt godt. Det er ikke noget med det. Men bassen, den har manglet lige lidt, fordi at den her bass, der sidder i, eller den subwoofer, der sidder i her, den er gået i stykker, og så har jeg så proppet det her, sådan noget skumgummi ind her for at fikse den, og det hjælper sådan rimelig meget. Men jeg har set en subwoofer i T. Hansen, som jeg virkelig gerne vil købe, og det er også en 10-inch subwoofer, som passer til. Og jeg tænker bare lige, at vi laver sådan en lille soundtest nu, og ser, hvordan det lyder, og så smutter jeg i T. Hansen og køber det, inden butikken lukker, den der subwoofer der. Og yes, lad os egentlig bare lige gøre det. Because you know I'm all about that bass. Got my bass, no trouble. Ja, I kan høre det der. Som I kan høre, så lyder det lidt dårligt, og det er fordi, at sådan selve spolen, den kommer helt tilbage og faktisk rammer den her. Det er det, vi skal lave om på. Vi skal simpelthen nu gå ned i T. Hansen og købe en subwoofer, som passer til den der lige nu. Det gør vi lige nu. Godt, dejligt, lækkert. Min lynlås, den virker ikke. Jyt! De her sko her, ikke også? Det er bare de eneste, der har holdt. De er til gengæld også pissegrimme. Jyt! Men nu er vi simpelthen på vej. Vi skal have købt den subwoofer, som jeg har faktisk kigget på den i utrolig lang tid. Og det er nu dagen, hvor jeg køber den. Okay, status det er lige, at de havde den ikke på lager, så den bliver afleveret i morgen, eller der kan jeg komme og hente den. Så hvad er det, vi gør? Ja. Den der så er tilbage, og her har vi bæstet. Jeg tænker lige bare, at vi skal åbne den og unbox den. Dejligt. En manual. Her har vi den. Åh, den ser da ikke ud. Han er faktisk rimelig stiv alligevel. Så er han ikke i går. Okay. Jeg har sådan en lille bitte forstærker her, og jeg tænker bare, at vi lige tester den og ser, hvordan den spiller lige nu her. Perfekt. Stop af. Jeg glæder mig til at installere den her anlægget. Jeg tænker, at det er egentlig ikke andet for, end at bare smutte op og gøre det lige nu. Sådan der, nu er det fuldstændig done, dak, så skal vi bare lige have connectet det op til min computer. You can fuck off! Okay, nu er den blevet sat på plads, og det er næsten ingen vindstøj, så det passer perfekt. Og ja, jeg har min mor med. Det bliver værre, det bliver værre, bare roligt. Åh, kan det ikke være farligt? Åh, jeg kan ikke lide det. Hold nu op, det er ikke sandt. Hvad siger du til det, mor? Ja, det er bare frygtelig larm. Okay, jeg har lige fået en brilliant idé. Det er, at vi prøver dem her på. Og så ser vi det spille. Se, hvad der sker. 3, 2, 1. Lol, det var ikke engang ved droppet. Okay, lad os se, hvad der sker nu. Det bliver sugt ind i bordet. What the f***? Thank you.
man. Ah. Okay, lige hurtigt inden videoen slutter, så vil jeg sådan lige give en overall bedømmelse af den her server nu. Altså, jeg vil sige, at den spiller så mange gange bedre. Altså, den spiller... Jeg tænker også, at jeg vil lave et helt nyt kabinet, eller en helt ny kasse til den, som jeg også laver en video med, sådan så det sådan kan gå lidt dybere ned i frekvenserne. Og sådan så overall, jeg er mega glad for den her. Hvis I kunne lide den her video, så må jeg meget gerne give en like, eller subscribe til min kanal. Vi har også lavet en video på min storebrors kanal, hvor vi sådan installerer en subwoofer i bagagebæret. Den er nok ikke kommet op endnu, men hvis den gør, så kommer den op lige her. Men ellers så kan I også tjekke hans kanal ud. Subscribe, like, så må I bare have det dejligt.